Hej sammen og velkommen til 20. decembers afsnit af min julekalender. I dag det skal handle om et emne, som rigtig mange mennesker faktisk har lidt svært ved, når vi sådan kommer ind til det her make-up, eller i make-up-verden. Og den skal handle om det her med at konturere, det her med bronze og sådan noget, hvor man lige skal lægge skyggerne og sådan nogle ting. Fordi at jeg ved, at for nogen der er det rigtig, rigtig svært at lave kontur. Det var også rigtig svært for mig i starten. Jeg var sådan, hvordan fanden får I det til at se så mega godt ud? Og så søgte jeg på YouTube og nogle ting og sådan, og så lærte jeg det efterhånden, selvom det var mega svært, for det er ikke sådan lige til. Men jeg tænkte, at jeg vil lave en video, hvor det var, jeg sådan snakkede og fortalte jer, hvordan jeg sådan ville gøre. Og jeg vil gøre det med sådan to forskellige bronzer. Den ene i en høj prisklasse, og den anden i en rigtig, rigtig lav prisklasse. Og så ligner de hinanden rigtig, rigtig meget i farven. De to, jeg vil sådan vise jer det med, det er min bronzing powder fra MAC, Matte Bronze, som jeg har vist jer en trilliard milliard gange før, om den ser sådan her ud af. Jeg har lige ramt bunden, jeg ved ikke om I kan fornemme det. Men det er virkelig krise, fordi det er min yndlingsbronzer. Alle dem her, den er super super god. Den her bronzer koster 215 eller 10 kroner i en MAC. Og jeg er super glad for den her bronzer, og jeg skal klart have en ny, når den er brugt op, selvom der lige går lidt tid, fordi den holder sindssygt længe. Den anden, som jeg sådan vil sætte den op imod, det er den her, som ligner lidt dem fra Benefit, dem i de der boxes. Og den her, den er fra Normal, den der nye butik i Aalborg, som jeg er sygt meget fan af. Den hedder Honolulu, og den er fra det, der hedder W7. Jeg har ikke rigtig hørt om det før, men Maria siger, det er mega godt, så jeg tænkte, ja, yeah, det er sgu fint. 29 kroner kostede den her. Som I kan se, så ligner den rigtig, rigtig meget Max her. Nu kan jeg lige prøve at åbne den, så I lige kan se dem sådan sammen, fordi de er altså meget ens. Plus at jeg synes 29 kroner, det er rigtig, rigtig billigt, ja. Faktisk så er den her på for første gang i dag, og jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den, og jeg kunne rigtig, rigtig godt lide farven, og jeg har så lige taget det af, fordi at, jeg skulle til at lave den her video og til at vise jer nogle ting. Men den holdt til jeg kom hjem. Nu har jeg kun været i skole til kl. 10, fordi vi har mega tidlig fri dag, for jeg har fået juleferie i dag, by the way. Men ja, som I kan se, så ligner de rigtig, rigtig meget hinanden i farven, og jeg vil sådan set starte med at vise jer, hvad man kan gøre med den i den dyre ende. Først så vil jeg tage begge to, og så vil jeg tage en på hver kind, så I sådan kan se forskellen og se, om der er nogen forskel overhovedet. Men ja, jeg vil starte med min Honolulu fra W7, og den vil jeg så tage på mit højre kindben, for lige at vise jer sådan det basis, man gør sådan normalt med bronzer. Og så kan jeg også sådan lidt fortælle jer, hvad vi sådan gør ved kindben. Når nu, at man bare sidder, så er det mange mennesker, man ikke rigtig kan se kindbenene ved, så er de bare sådan meget utydelige. Og det er jo det, man fremhæver med bronzer. Og det jeg så altid har lært at gøre, det er, at i starten der lærte jeg, at man skulle gøre det der at ligne sådan en fisk. Men det skal man ikke, fordi det er ikke lige den bedste måde, fordi så kan man godt komme til at ligne sådan en... så kan man godt komme til at placere det forkert. Så jeg gør altid det, at jeg tager... Det er rimelig svært at vise, ikke også? Men jeg tager mine kinder, man kan mærke ens kinder ind mod ens tænder. Så tager jeg mine kinder og suger dem ind mellem mine tænder, så min tunge kommer til at sidde sådan. Og man kan ikke snakke samtidig, det lyder mærkeligt, i hvert fald, fordi så er det som om min mund den er sådan helt proppet, og så gør man det, så gør man sådan. Og så ser man, herovre der kan man se et lille bitte afskygning ved de fleste mennesker i hvert fald. Og så kigger du og starter rimelig langt op ved øret og ser, okay, det er der den går fra, og så har noget til. Den skal ikke helt ned til munden, for guds skyld ikke helt ned til munden, men... Så er vi cirka hernede, hvor kindbenet stopper. Og så er det bare lige med at ramme den der linje, hvor det er. Og som sagt, så bruger jeg min børste fra Søsterne Grene, fordi den er super, super god, og jeg er super glad for den, og den er super god til det her. Lige nu der har jeg bare lige gjort det let og fint. Nu kan I se, at mit kindben er markeret. Og det er for det meste i det, jeg gør, hvor jeg bare lige markerer det en lille smule, ikke mega meget. Hvis jeg skal til fest, så markerer jeg det altid sindssygt meget, faktisk. Så ja, den her er sygt pigmenteret, den her, og jeg synes, det er en super flot farve, naturlig farve, især fordi, at jeg er meget hvid i huden og er meget lys. Jeg er en lys pige, sådan i det, lyst hår og det hele. Så ja, jeg kan super godt lide den, og så vil jeg så gå videre til min matte bronze, som I har set mig påføre mange gange før, og vil simpelthen bare gøre det samme. Jeg vil mine kinder ind og finde den der linje, lidt usynlig linje, som jeg har lige her. Bide sammen og placere på, eller under mit kindben, det er meget vigtigt. Og som I kan se, eller som I vil kunne se, så er den her ikke lige så pigmenteret. Og I vil også kunne se, at de ikke er helt ens, de her bronzers. Men den her, det er personligt min favorit.
Nu ligger den også, altså det er jo klart, at den er en smule bedre, men den her synes jeg også er sindssygt god, og det er en matte bronzer, hvilket er sjældent, man faktisk finder. Så ja, det er et super godt alternativ, i hvert fald den her Honolulu. Men ja, som I kan se, så har jeg placeret den her herhenne, og den anden er placeret her. Og jeg vil ikke sige, at der er sindssygt meget forskel, men som I kan se nu, så er min kindben markeret godt. Og det er, i starten der er det en god idé bare lige at markere kindbenene. Men altså det, altså man kan gå videre, så når man har lært lidt mere om makeup og sådan noget, som jeg, altså jeg er gået videre i det step for noget tid siden. Men ja, nu vil jeg sådan set vise jer, hvor man ellers sådan kan konturere i ansigtet og bronze. Jeg gør det altså lige med den her, min matte bronze, fordi at, ja, det føler jeg lige for. Fordi jeg kender den anden særlig godt endnu, og den her kender jeg fantastisk godt. Jeg gør det, at man sidder lidt som sådan, man i kingduk, og så ser man, hvad hedder det, kæben her, som man kan markere endnu bedre, hvis man sidder sådan meget majestætisk-agtigt, og ser og påføre det her på linjen, fordi så vil I kunne se, at den markerer lidt og giver en skygge, når man vender hovedet på en rigtig måde og markerer rigtig flot hernede, og det synes jeg i hvert fald er rigtig flot. Det er ikke alle, der synes, det er særlig flot, men jeg kan super godt lide det personligt. Og det gør jeg selvfølgelig også herover, ikke helt ud til hagen, fordi det ser mærkeligt ud. Men bare hernede, og så er det selvfølgelig med blend, det er godt, så det ikke bare ligner, at man har sådan en klat foundation. Så kan man blandt andet også gøre det, at man... Nu har jeg lige fjernet mit hår her, så jeg kan se det. Men heroppe i tændingen, for at markere tændingen lidt mere, for hovedet til at se en lille bitte smule smallere ud, så tager man her på børsten en lille bitte smule, ikke meget, og så lige dypper den her på sin... drypper den her på sin hånd. Drypper, jeg ved ikke, hvad det hedder, sådan dusker den af. Men så ser man sådan lige i et bestemt lys, hvad eller hvor tændingen sådan er, og den, min, jeg tager altid på herude, man kan selvfølgelig også godt tage det herop, men det er jeg ikke så meget for. Jeg tager det altid herude, og placerer det cirka lige midt i tændingen, og så en lille bitte smule ind, og så en lille smule nedad, og det kan godt være, der skal en lille smule til, fordi at man skal sådan kunne se det. Og som I ville kunne se, så er den her bronzer, den er rimelig orange, så det er lige med, hvad man godt sådan kan lide, men jeg har det okay med den her, fordi jeg blender det altid ud bagefter. Men som I kan se, så er jeg markeret her, og vil også lige gøre det i den anden side, så I sådan kan se ligheden. Nu vil jeg lige se, hvor det sådan er placeret. For det er rigtig vigtigt, at man placerer det samme sted, også her på kinderne. Hvis man placerer den ene helt heroppe, og den anden stadigvæk sidder hernede, så ser det helt galt ud. Og det er der nogle mennesker, som måske ikke lige er så gode til, hvor jeg nogle gange tænker, wow, skal jeg lige lade dig at lægge din bronzer? Men ja, det har jeg gjort nu, og mit hår det dækker næsten altid nedover. Men hvis jeg lige laver den der, så ser det godt ud, at den lige er markeret heroppe, synes jeg. Og det er det, jeg som regel konturerer, det jeg sådan har gjort nu. Men man kan nemlig også gøre det, at man kan konturere næsen, så at det ser ud som om, at næsebenet her, næseryggen, den er, altså at næsen den er smallere og ser mindre ud. Og der bruger jeg altid min kit-øjenskygge, som også er rigtig god til at konturere med, hvis man er helt hvid for eksempel. Hvilket jeg ikke er helt. Men der bruger jeg min blendingbørste fra Sigma. Fordi den bare er fantastisk, og er lidt en minimodel af min anden fra søsteren Grene. Og så tager jeg bare lidt på min børst og kigger sådan, hvor min næseryg starter på min næse. Og så kører jeg den på hver sin side her. Ikke mega meget, men den her, den er heller ikke så tydelig, den her kit. Og det er fordi, altså det er meget op til personligheden, hvordan man lige kan lide det her. Om man bruger meget makeup og sådan noget, fordi det ser underligt ud at markere ens næse, hvis man ikke sådan har... Hvis man ikke har for eksempel foundation på, og sådan hele muligheden på, så ser det lidt mærkeligt ud. Men så markerer jeg sådan hernede til, så dem her, de også bliver lidt mere tydelige på en eller anden måde. Det kan jeg godt lide. Og så tager jeg den tit her op til øjenbrynet, for at markere sådan mit ansigt lidt mere. Men det er ikke altid, fordi det er ikke altid, jeg har tid til at gøre det her, for eksempel om morgenen, hvis jeg skal til fest, så laver jeg hele den her rutine og gør det altid. Man kan selvfølgelig, hvis man er sådan til meget mere bronzing, finde bronze ting, som sådan nogle creme kontureringsmidler, man kan få sådan nogle creme bronzers og sådan noget, og jeg har sikkert set de der billeder, hvis I er på Instagram og sådan noget, de der billeder, hvor det er, at de der swag sider, de poster billeder, hvor det er, at de har markeret en pige med noget brunt her, noget brunt her, noget brunt her, sådan de markerer ansigtet rigtig meget, så viser de, hvordan man sådan kan gøre det. Men det er til rigtig, rigtig store makeup forbrug, vil jeg sige, fordi det skal man sgu lige have lidt erfaring i, hvis man skal begynde at bruge det, fordi det er ikke altid, det er ikke mega nemt, det er jeg heller ikke særlig god til det der.
Så ja, det skulle ikke give mig det der. Så jeg holder mig til det her med puderen indtil videre, fordi jeg ikke er sådan mega god til det andet. Men ja, det var den her video om bronze, og jeg håber, at I fik noget inspiration, og jeg håber, at I kunne lide det. Fordi at det er lidt et svært emne inden for makeup, det her med bronze. Så det der med, skal der glimmer i, skal den være mat? Fordi jeg er allermest til mat, når jeg skal konturere. Men når det er sommer, og jeg skal have lidt glød i ansigtet, så kan jeg godt finde på at tage lidt bronzer med noget glød i på. Så det er jo meget forskelligt, hvad man sådan lige er til, men jeg er bare mest til matte bronzer, i hvert fald lige for tiden. Så ja. I hvert fald så håber jeg igen rigtig meget, at I kunne lide den her video, og at I glæder jer mega meget til juleaften. Der er 4 dage tilbage. What? Det er ikke lang tid. Jeg kan slet ikke holde ud mere, altså der, hvis jeg er sådan helt... Jeg elsker juleaften, så jeg kan slet ikke vente. Og nu har jeg også bare købt julegaver, og vi har lige købt juletræ i dag og sådan noget. Vi har fået juleferie, og det er bare sådan... Ja, jeg kan slet ikke vente i hvert fald. Men ja, i hvert fald, så hvis du kunne lide den her video, så husk selvfølgelig at trykke thumbs up. Og hvis du ikke gør det i forvejen, så husk selvfølgelig at gå ind og deltage i mit giveaway. Der er 4 dage tilbage. Ind og deltage. Jeg har skrevet, linket, det er altid, det vil være linket nedenunder helt ind til den 24. december. Så skynd dig ind og deltage. Du skal bare skrive en kommentar. Ned i beskrivelsesboksen, eller beskrivelsesboksen, kommentarfeltet. Og det er jo ikke særlig svært, vel? Og jeg siger i videoen, hvad det er, du skal skrive osv. Så gå ind og tjek den ud, hvis ikke du har gjort det, fordi det er virkelig vigtigt, så I alle sammen kan deltage og have mulighed for at vinde. Og gør det også på Instagram. Husk også at deltage i det på Instagram, men alt om det i den video, så er linket lige her nedenunder. Men ja, i hvert fald, så hvis du ikke gør det i forvejen, så skal du huske at følge mig på Instagram. Og ja, så tror jeg heller ikke, der er andet tilbage end at sige, at vi ses i morgen til den 21. december. Wee! Hej hej! I will pass me by if I don't open up my LED snaps. Selfie! Yeah! Så var det jo lige, at der var 4 dage til juleaften, og jeg kan ikke vente mere. Oh, when it's all over. Jo, jeg filmer. Hej, mor. Hej, glædelig jul. Nu er jeg faktisk ude her.